Men det skal ikke være så, det skal ikke være så sjovt det hele, så derfor så så vi tænkt, at vi vil lave et lille kursus. Ja, John, nu skal vi hente stolen, fordi at, vi synes, at det er spændende med klaver, men vi vil også indføre noget andet musik her. Vi synes, at spil selv, det må være devisen. Og derfor så skal vi, vi vil gennemføre et guitarkursus som en lille forsmag på nogle TV-spil. Guitar. John og jeg skal bruge en frivillig. Ja, John, vi skal bruge en frivillig guitar. Jeg ved ikke, John, det er John Finn en. Ja, netop. Ja, sådan at vi forbereder. Hvis du skynder lidt, John, lad os ikke gå på bordene. Nu skal de ud og kigge efter en. Ja. Så du siger, at råber bare højt. Ja. De kigger alle sammen væk herovre. Ja. De kan ikke lide John og hovedshowet her. Tag med dem, der kigger væk. Det er hende orange derovre. Ja. Jo. Kan hun spille guitar? Hun må ikke kunne spille guitar. Men kan du spille guitar? Godt. Hvad kan hun? Hun kan godt. Kan godt? Er dygtig? Er hun dygtig? Nej, hun lyver. Hun lyver? Ja, skal vi lige op til scenen her. Sådan. Meget hurtigt. Ja, ja hvad? Hvad hedder du? Katrine. Katrine, hvis du kommer hen og snakker lidt med mig, fordi at på dag. Ja, hvis du sætter mikrofonen fast. Hvis du mikrofonerer Katrine der med det hele. Ja. Ej, du skal lige rejse dig op. Vi skal lige gøre vores guitar stå parat her. Så nu mikrofonerer du maven af hende. Ja. Katrine, ja. Har du spillet en del guitar? Nej, jeg har aldrig prøvet det. Er du nervøs? Ja. Det skal du så ikke være. Det er meningen med det her kurs, det er at vise for. Meningen med det her kurs, det er at vise for. Hvor utroligt er John. Så. Det er svært at være der. Meningen med kurset, det er, hvis du sidder herfra, det er at vise for, hvor utroligt nemt det er at lære guitar uden nerver, hedder det. Det glæder du dig selv. Det gør vi også. Hvis du sætter ned på guitarstolen her, ikke? Og så tager vi det her, lige herfra, den ordentligt på her. Jeg ved ikke, er du sammen med nogen her? Ja. Ja. Hvad har I lavet i aften? Jeg ved ikke, er det nummer din, er du ham din kæreste, eller? Nej, det er kun min veninder. Okay, der er så mange søde overfører her. Ja. Det er ikke tid til lige nu, men hvad hedder du? Ja, jeg ved ikke, vi kan snakke sammen. Det er måske lige din drømme, man siger, ikke? Skal du lige dukke Katrine i mig? Katrine i mig? Ja. Okay, godt. Men jeg ved ikke, om du ellers spiller nogle instrumenter, eller har nogle musikalske interesse? Nej, jeg har lige spillet blokfløjte. Anna, du er også en lille dirigent. Det er ikke en, det drejer sig om i aften. Det er noget andet. Og her har vi gitaren. Ja. Hvad skal du have? Lige om lidt. Ja, du er jo gerne det. Og så, hvis du prøver, altså, nu skal jeg lære dig at holde gitaren rigtigt, hvis du tager den. Tak. Ja. Du skal lige her. Lige nu tænker du måske, at det er det, for jeg aldrig lærer. Det skal du så ikke gøre. Du skal ikke være nervøs for. Det er... Jeg skal nok hjælpe dig med det. Ja. Det er du glad for.
Katrine og mig skal nok finde ud af det her, helt sikkert. Men det er sådan, at det du gør galt nu, Katrine, ved du, hvad det er? Det er, at du skal have hovedet over den anden side, nemlig. Ja, nej. I tager altså... Jeg kan kalde hovedet dernede, det er kroppen der, ja. Og så vender den op, så den vender den anden vej, for du er højre hånd. Du tager det meget bedre. Så skal du have gitaren lidt op på benene. Ja, gitarens ben, nu er det dine ben, vi snakker om her. Ja, og så skal du have vendt strengene udad. Udad mod publikum. Sådan. Okay. Og hvad er det så? Hvad kommer så? Ja, så spiller man. Ja, okay. Ja. Så tager man et greb, hedder det. Du tager et greb, ja. Tager et greb heroppe med din venstre hånd, ikke? Og så tager du et greb. Hvorfor et greb vil du gerne tage? Et ø-greb, det kan du ikke. Ja, det har vi. Det er et A-øre, det der. Okay, jeg kan lige flytte mit hår. Må jeg ikke lige gøre det? Ja, den anden side, ja. Tak. Du må ikke spørge mig, altså. Det er helt okay. Nej. Du har det godt. Og Trine. Og så er det simpelthen, nu har du grebet. Og så er det faktisk hos drengene anden i højrehånden. Derovre, ja. Så slår du strengene anden. Stille og roligt. Ja, hvad er det? Okay, så lige skitar det her. Jeg skal ikke have slået det her. Ja, skal du næste med den blide, følsomme bevægelse? Skal du prøve at føle blide? Blidt, ja, det er godt. Føle. Ja, det er smart. Hallo! Jeg har ikke lukket, hvor du kan stille for os. Skal det være sådan en symmelsang? Ja. Symmelsang, okay, og den hedder? Symmelsang, Den passer godt til akkorden der. Og teksten, hvad handler den om? Ja, lad os høre den engang. Der er ikke nogen tekst. Katrine spillede guitar, hun er der spillede guitar. Fantastisk. Jeg ved ikke, Christine, om du har noget at tilføje. Nej, men... Hvorfor så det hele? Men super tak. Hvad er det, du har gang i? Jamen, vi er egentlig færdige. Og måneder er du nu færdige? Okay. Så skal jeg lige montere og give mikrofonen her. Så vil Katrine og mig spille en duet fra mundmonikaen. Så skal du altså føre mundmonikaen. Det ved du godt, hvad man gør. Føre mundmonikaen hen til munden. Nej, nej. Så puste i den direkte, ja. Ja, du skal have den, det skal vinde hullerne ind ad mod munden. Ja, og så ind på munden der, ja. Ja, ja. Så spiller vi et nummer. Hvad tager du for? Ja. Okay. 1, 2, 3, Tak, Katrine. Jeg synes, vi lige kan se en sidste gang.